chestnuts roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Her, denne anden søndag i advent, der vil jeg vise, hvordan at du super, super let kan strikke sådan et par snemandssokker her. Og du kan dybest set bruge hvilken som helst opskrift, og så bare bytte hælen ud med sådan en timeglashæl her. Og timeglashælen, den bliver også kaldt en boomeranghæl, og den er super, super let at strikke. Det er klart en af de letteste hæle at strikke. Du kan også bruge en sweet tomato heel, eller en sød tomathæl, som den også kaldes på dansk. Det du ikke rigtig kan bruge, det er en kilehæl, fordi så bliver stykket her, det bliver ligesom for bredt. Så skal du i hvert fald tænke dig lidt om i forhold til, hvordan du vil placere halsterklædet. De kan strikkes fra tåen af og op, eller som jeg har gjort her, fra skaftet og ned. Og først så har jeg strikket et langt stykke, så har jeg strikket en omgang omvendt glat, altså en omgang rang. Og så har jeg strikket så langt, som jeg synes, at ansigtet her skulle være. Og jeg har sådan vurderet, at jeg synes, at ansigtet det skal være næsten lige så højt, som det er bredt. Altså jeg har lige en centimeter mindre. Og så er jeg gået i gang med at strikke hælen, og hælen den vil jeg vise dig, hvordan jeg strikker. Efterfølgende så har jeg strikket foden, og så er jeg bare lukket af med en båndtå, men du kan lukke af med en hvilken som helst tå, du har lyst til. Og jeg har brugt samme farve til tå og hals og klæde. Jeg har valgt lyserød, du kan vælge en hvilken som helst anden farve. Så har jeg broderet øjne og næse og mund, så har jeg foldet min kant ned og syet den ind. Og så har jeg broderet de her små knapper på, og det her stykke her halseklæde, det er broderet på med maskesting, og så har jeg syet frynser på. Så det er det, vi skal. Her der har jeg strikket det første stykke, som jeg snakkede om før. Så har jeg strikket en omgang vrang, altså en omgang omvendt glat, siger man. Men det er altså bare en omgang vrang, man strikker. Og så er strikket igen det her lige stykke, der bliver til ansigtet. Og det her stykke her, det er jo det, der bliver foldet ind. Men nu skal jeg til at strikke min hæl. Og jeg har jo valgt lyserød. Jeg strikker i Aveta Classic fra Filgulana. For at have nok til at hæfte med. Og have nok til at skjule et eventuelt hul i siden, for det kan der sagtens komme. Og jeg har fundet ud af, at den letteste måde ligesom at få det til at se pænt ud, det er faktisk at bruge sin endehæftning til at gøre det rigtig fint. Så sådan noget med at samle, lige præcis med den her hæl, med at samle op i siden og sådan noget der, det synes jeg bliver gnidret og ikke særlig kønt. Der findes naturligvis også en opskrift på dem her, hvis du gerne vil det. Opskriften den koster 30 kroner i filmende stund. Det kan da godt være, at den koster noget andet på et andet tidspunkt. Men lige nu, der koster den 30 kroner. Og jeg har linket til den her under. Opskriften den går fra størrelse 24 til 47. Jeg strikker på pin 2,5. Og jeg strikker Aveta Classic. Og jeg har, mener jeg, hæng mig ikke op på det lige nu. Jeg skal nok skrive det rigtige tal her på skærmen. Men jeg mener, at det er 32 masker, jeg har på 10 cm. Men jeg kan ikke huske det. Det må jeg lige indrømme lige nu. Så sådan der. Jeg strikker på de pinde, der hedder Necroflex. Du kunne også strikke Adi Trio, eller du kunne strikke Magic Loop. Eller strømpepinde. Jeg vil lige forklare lige om lidt, hvordan til strømpepinde, men hvis du strikker på flexerne, trio eller magic loop, så har du bare fordelt halvdelen på den ene side og halvdelen på den anden side. Når du skal strikke rundt på strømpepinden, så plejer jeg at fordele, så jeg har strømpens forreste del, altså toppen, har jeg på to pinde, halv-halv, og så har jeg heromme, der har jeg to halvdele, altså sådan, så jeg har delt masketallet i to først. Og den ene halvdel har jeg herom, hvor jeg strikker hæl. Og så den anden halvdel, den deler jeg i to igen, så det hedder vel to tredjedele. Sådan der.
og så er de fordelt ud, og så strikker jeg rundt med den fjerde pind, og hælens masker har jeg altid heromme. Og det er jo, hvis man valgte at strikke på strømpepinden, i stedet for at strikke på de her flexpinde, eller med magic loop, som opskriften jo er skrevet til. Sådan der. Jeg strikker lige en omgang her, eller halvanden omgang strikker jeg faktisk med den lyserøde. Og når jeg strikker halvanden omgang, så er det fordi, at jeg godt kan lide, at sidesømmen herover, hvor jeg har sat til, den peger ind på foden, så den ikke er yderst, men inderst, fordi der er altid en lille synlig overgang på en eller anden måde. Særligt, hvis du strikker striber. Og jeg kan lige sætte et billede ind her efterfølgende af et par sokker, jeg har strikket til min datter efter præcis den samme opskrift, hvor jeg bare har strikket tilfældige striber, men det er altså den samme hæl, de samme masketal og det hele. Så hvis du nu sidder og ser den her om sommeren og tænker, det er fint nok, Charlotte, men jeg skal altså ikke strikke sådan en mand, vel? Så er det også muligt, hvis du følger den her opskrift, bare at strikke nogle striber. Ved den øverste kant, der har jeg i stedet for at strikke vrang, så har jeg strikket slå om to ret sammen. Det giver nemlig sådan en picotkant, når du folder sokken ned. Sådan der. Godt. Det jeg har gjort ved striberne, kan jeg lige fortælle her, mens jeg strikker rundt, det er, at jeg simpelthen jeg har strikket 8 omgange med hver farve. Og når skaftet så har den længde, skaftet sådan nogenlunde skal have, og så det går op med den 8. omgang på striberne, så går jeg i gang med at strikke hæl. Og når jeg så har strikket igen striber ind til jeg når ned til tåen, så slutter jeg, sådan så det passer med igen, at jeg slutter på en 8. omgang, inden jeg strikker tå. Og så kan det godt være, at foden er lidt for kort. Den må ikke være for lang, men den må gerne være for kort. Og så sætter jeg tåfarven til, og så begynder jeg bare at tage ind til tå, når den har den længde, den skal have. Men det finder man hurtigt ud af. Det er fordi, det er træls at bryde stribemønsteret. Sådan her. Så. Nu giver jeg lige et lille tip her for, at der ikke kommer hak, når du skal strikke rundt. Jeg tager lige min tråd med. Her, hvis man nu tænker, hvorfor strikkehæfter du ikke? Så er det fordi, hvis du husker klart, nu her, hvis du husker med, så sagde jeg, at jeg ville bruge den der lange ende der til at skjule, hvis jeg havde lidt huller i siden, som man let kan have, når man strikker hæl på den her måde her. Jeg har prøvet forskellige måder med at samle masker op i siden og sådan noget, men jeg synes aldrig rigtigt, det bliver helt pænt. Og for ikke så længe siden, så besluttede jeg mig for, at når jeg alligevel skal hæfte en ende, så ved jeg da, hvordan jeg syr maskesting. Og så hæfter jeg, eller skjuler jeg det simpelthen med maskesting, fordi der er en overgang. Fordi når du om lidt skal til at vende hælen, så har du ligesom flere pinde at gøre med på den ene side, end på den anden side, og det er det, der ligesom skaber hullet. Sådan der. Når jeg skifter her på anden omgang, når jeg har skiftet farve, og det er jo det samme, hvis du strikker striberne. Så på anden omgang, så løfter jeg lige første maske løs af, og så strikker jeg ellers bare helt almindeligt. Og på næste omgang, så strikker jeg bare hen over den der løs af maske. Sådan der. Når jeg har strikket pinden hen her, så sætter jeg op til min hæl. Og så vil jeg lige forklare, hvordan at opdelingen til hælens masker er. Men jeg strikker altså lige maskerne hen her. Når du har med hælens masker, så fordeler du ligesom maskerne i tre, sådan så det er det er delt i tre tredjedele. Og jeg har 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, så det er 8, 16, 24, så det er 8 masker til hver. Så det jeg gør nu her, til at starte med, det er, at jeg strikker hele vejen herhen, så vender jeg med en tysk vendepind, strikker hele vejen tilbage, altså vrang, vender med en tysk vendepind, og så vender jeg hele tiden en maske tidligere, og det viser jeg, hvordan jeg gør. Og når jeg har 8 masker, altså en tredjedel tilbage herinde, så begynder jeg at strikke en omgang igen, hvor jeg lige får strikket hen over alle mine vendinger, og så strikker jeg efterfølgende hen, altså 8-16 masker,
sådan så der står 8 tilbage her. Vender, strikker, sådan så der står 8 masker tilbage her. Vender, sådan så der står 7. 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 2, 2. Indtil jeg har 1 tilbage igen. Og så begynder jeg at strikke rundt. Og det giver altså den her form her på hælen. Og det er ligesom det her stykke her, der mangler. Og mangler herover, når jeg har lavet min vendepind, der gør, at hælen er vendt. Og en timeglas hæl, den ser jo altså sådan her ud. Og det her det er med de tyske vendepinde. Og i gamle dage, så lod man tit den stå åben med huller her. Og det kan man også gøre, hvis man laver en blondestrikket sok. Så i stedet for at lave en tysk vendepind, så vender jeg simpelthen bare, uden at gøre noget som helst. Så kommer der ligesom sådan et hul hele vejen ned her, eller sådan en række med huller. Og det er utrolig pænt, hvis du nu strikker en blonde sok. Men without further ado, så går vi i gang. Når jeg strikker på de her Necoflex, eller jeg strikker Magic Loop, så er det vigtigt, at jeg lige sørger for, at for den bagerste pind, jeg ikke strikker på, der skal maskerne ligesom ligge heroppe på det her stykke lille wire her, der er. Og når de så gør det, så presser jeg ligesom med min lange finger og min tommelfinger, så presser jeg de to pinde sammen, sådan, så der ikke er noget mellemrum mellem. Og det vil jeg også gøre, hvis jeg strikkede Magic Loop. Og det vil jeg også gøre, hvis jeg strikkede på strømpepinden, så var det bare to strømpepinde, der hang heromme bagved. Og så strikkede jeg hen over en enkelt nu. Så her, sådan her. Nu strikker jeg lige to masker, og så skal jeg lige vise dig, hvad jeg gør, når jeg har strikket to masker. Strammer jeg lige til. Prøv at se, hvad der sker nu her, når jeg strammer til. Kan du se det? Både den forreste og den bagerste maske bliver strammet, og faktisk også mellemhullet mellem de to. Sådan undgår du, at der kommer stiger. Altså de der huller, der kan komme i siden, når man strikker på strømpepind eller Magic Loop. Eller Trioflex. Trioflex. Det er Aditrio, eller som her, Necoflex. Min favorit er Necoflex, for jeg kan enormt godt lide at strikke strømper på træpinde. Og sjovt nok, når jeg så strikker Magic Loop, så kan jeg enormt godt lide det på metalpinden. Jeg skal ikke lige helt kunne sige, hvorfor. Sådan der. Godt. Vi fortsætter bare hen her, til der er en maske tilbage på pinden. Jeg viser ikke alle vendingerne, men jeg viser de første 4 vendinger, sådan så du har en idé om, hvordan du gør. Sådan her. Så er jeg ved sidste maske, så vender jeg. Du kan også bare strikke baglæns. Det har jeg en anden video til, som jeg lige linker til her, hvis du foretrækker at strikke engelsk vrang. Sådan der. Så har jeg vendt. Herover der gør jeg ikke rigtig så meget. Der lader det bare hænge, fordi der hænger det. Så der gør jeg mig ikke så umage. Så løfter jeg den her maske her løs af. Jeg har garnet, det ligger her foran pinden. Jeg har altså ikke garnet bagved. Garnet ligger foran. Og så løfter jeg løs af. Og det ligger foran på vrangsiden. Hov. Shup. Og så sørger jeg for ikke at tage nogen tråde med. Sådan der. Når jeg løfter løs af, så trækker jeg garnet bagover, så masken den kommer op og ligge. Det ligner ligesom, at der er 2 masker på pinden nu. Og der strammer jeg altså ret godt til. Selvfølgelig knækker jeg ikke garnet, vel, men jeg strammer ret godt til. Og når jeg så har strammet rigtig godt, så strikker jeg en vrang. Og det kan godt være lidt akavet lige at strikke en vrang bagefter, fordi det hele er sådan lidt ude på spidserne af pinden. Sådan der. Og så strammer jeg lige en gang mere. Og så strikker jeg bare vrang hen til den sidste maske nu. Der findes jo flere måder at strikke vrang på. Og jeg strikker vrang med garnet holdt bag ved arbejdet. Hvis du strikker vrang på en anden måde, det kan fx være med garnet holdt foran arbejdet, så er begge dele rigtige nok. Så det er bare lige, der er altid nogen, der sådan skriver, hvad er det for en mærkelig måde, der skriver, strikker vrang på? Nu er jeg strikket til sidste maske, så vender jeg. Sådan der. Nu holder jeg garnet bag ved arbejdet.
Men, så løfter jeg lige, prøv at se her. Jeg har lige garnet her foran pinden. Altså jeg holder bare garnet her helt almindeligt, som jeg skulle til at strikke ret. Men så løfter jeg pinden ind under. Trækker lidt ned i masken, så jeg kan komme ind i den. Nu er jeg inde i masken. Og så trækker jeg den løs af. Og så trækker jeg igen i garnet. Så prøv at se, så ligger der igen ligesom to masker heroppe. Det er det, der hedder, at det bliver til en tysk vendepind. Så strikker jeg en maske, strammer til, og passer på, at jeg ikke stikker dig i øjet med min anden strikkepind. Sådan der. Og så strikker jeg hen til vendingen. Så har jeg fået vendt den første del af hælen. Og man kan nu se, at der ligesom er en spids, og jeg har 8 masker imellem, og jeg har bare strikket ind til midten. Og så kan du måske forestille dig, at når jeg så begynder at vende den anden vej, hvor vi vender indenfra af og ud, vi starter jo med udefra og ind, så går den næste spids, den går ud af. Men fordi vi også samtidig strikker rundt eller frem og tilbage, så bliver det hele lukket, og det er det, der ligesom skaber den her hæl. Og den hedder en timeglashæl, fordi det ligner et timeglas. Og i nyere strikketid, så er det også, kan jeg se i nogle af de sokkebøger, jeg har, der er man også begyndt at kalde det her for en boomeranghæl. Og det er jo nok fordi, at man ligesom kaster ud, eller kaster ind, og så kommer den tilbage igen, eller hvad? Ja, timeglashæl, det er klart det, der giver mest mening for mig at kalde den. Men kært barn har mange navne. Så nu er vi klar. Nu skal jeg strikke hen over alle mine vendinger. Så strikker jeg bare her. Jeg har lige et par masker, inden jeg når til vendingerne. Eller mine dobbeltmasker, mine tyske vendepindemasker. Men så vil jeg lige se. Du kan se, lige så snart jeg kommer til dem. Jeg er kommet til dem her. Der ligger den første. Strikker jeg bare helt almindelig ret. Det, der lige er vigtigt, det er, at man kommer rigtig ind i masken her. Og til det, der bruger jeg altså lige min højre hånds pegefinger til lige at gå ind og gribe fast. Og hive lidt ned i masken. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at du kommer igennem alt det hele. At du ligesom ikke kommer til at stikke ind i nogle tråde. Og det kan man meget, meget let komme til at gøre. Du kan også se, at jeg er lige ved det hele tiden. Så. Fordi vi strikker de her dobbeltmasker her, så får man ligesom lukket for, at der ikke kommer noget hul. Fordi at man har trukket benet, eller benene fra maskerne, dem trækker man ligesom op og strammer lidt til. Det bliver naturligvis ikke usynligt. Det gør det ikke. Men når hælen den sidder på, så synes jeg, det er rigtig, rigtig fint. Og den sidder godt. Den sidder særlig godt på dem med en lav eller almindelig vrist. Hvis man som jeg har en høj vrist, så vil jeg ikke anbefale den her hæl her. Så vil jeg anbefale at strikke en sweet tomato heel, eller en sød tomathæl, i stedet for. Og hvis man tænker, åh, alle de der hæle, du nævner nu, så har jeg faktisk et undervisningskompendie med 4 forskellige hæletyper i. Og der er også en variation på den her timeglashæl her, der er strikket på en lidt anden måde. Og alle hælene går ligesom sokken, som jeg også har linket til opskrift, fra størrelse 24 og op til 47. Så de passer fint på sokken her, og man kan sagtens bruge dem til at bytte ud med, hvis man vil strikke en anden hæl. Sådan der. Nu fik jeg strikket hen over halvdelen her. Og så skubber jeg ligesom det hele op her på min pind. Og så kommer jeg herom, og skal strikke heromme. Så skal jeg lige have det hele væk fra wiren. Sådan her. Det der er med de her Negoflex wire her, det er at det glider altså ingen steder. Man skal lige hjælpe det lidt. Og det er der nogen, der finder irriterende. Jeg synes det er rigtig rart, fordi mit strik det glider ikke af pindene på noget som helst tidspunkt. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre sådan her. Fordi jeg nu igen er her, hvor jeg skal til at strikke rundt, så har jeg skubbet de bagerste masker op på wiren. Og nu er jeg fremme her, hvor jeg ligesom strammer til og strikker rundt. Og nu er jeg faktisk herom, hvor jeg løftede masken løs af før. Sådan der. Så jeg strikker lige 2 masker. 1 og 2. Og når jeg har strikket min anden maske her, strammer jeg godt til for at undgå hul mellem de 2 pinde. Og det, der er også altafgørende, det er, at jeg presser det her mod hinanden. Jeg ikke på noget tidspunkt kommer til at sidde og gøre sådan her med det.
jeg ligger, når jeg skal til at strikke videre, så ligger jeg ligesom pinden henover, så går den nederste pind, den går ind under her, når jeg strikker videre. Sådan her. Hvis jeg lagde den ovenover, så vil jeg lave noget spænding og skabe noget stræk, og det vil gøre, at der kommer de der stiger i siden, som man kalder dem, eller huller er der også nogen, der bare kalder dem. Sådan der. Det er min pind, I kan høre, der går mod bordet. Det er desværre ikke en lyd, jeg kan gøre noget ved, fordi at, jeg kan jo ikke komme tættere på jer. Sådan der. Der forsvandt den alligevel lidt, for nu fik jeg strikket mange af maskerne. Sådan der. Kom den højere op og ligge i hånden. Når jeg har strikket hen over de her masker her, så viser jeg lige igen, hvordan jeg skubber maskerne på den her Nego Flexpind. Og så viser jeg, hvordan jeg strikker, hvad hedder det, vendemaskerne i den anden side. Sådan der. Hops. Så. Ligger jeg lige pinden her, for jeg lige skubbet op på min wire her. Og så lang tid her tager det ikke. Men nu bruger jeg lige lidt tid, så du kan se, hvad jeg gør. Og det er også, fordi jeg har kameraet foran mig. Sådan der. Så fordeler jeg dem lige godt heroppe på wiren. Og jeg har strikket snart 6 par strømper på de her. Og jeg er ikke bange for, at wiren ligesom går fra. Den er sat rigtig, rigtig, rigtig godt fast. Så vender jeg. Sup, sup, sup. Tag fat i min pind. Og så skal jeg have skubbet de her op. Og det er på præcis samme måde som før. Det er altså med lige at hive lidt hernede. Skubbe lidt. Lige til man har fået det løsnet. Hvis man ikke strikker helt så fast, så sidder de jo så heller ikke så fast på wiren. Men jeg har vist strikket dem her lidt fast. Typ. Så danne der. Ligger jeg den bagerste pind, så den lige nu ligger nedenunder, sådan der. Og så kan I se, så har jeg en vendemaske her til at starte med. Typ. Og der er 8 vendemasker, så jeg strikker først hen over de første 8 vendemasker her. Så der ved jeg, der er 8, så der behøver jeg ikke lige at tælle. Og her igen, når jeg har strikket anden maske, strammer jeg lige lidt til. Og så sørger jeg for, at den bagerste pind går nedenunder. Og den øverste pind går ovenover, for at det hele ikke bliver strammet ud i siderne og skaber stiger. Samme trick gælder, hvis du strikker strømpepinden eller magic loop. Så er det bare wiren, du ligesom skal sørge for at have hernedenunder. Hvis det er magic loop, og hvis det er strømpepinden, så er det bare strømpepinden. Sådan der. I kan godt se, jeg er ikke hurtig her med de her vendemasker her. Jeg gør mig umage for at komme ind i det hele. Jeg hiver ned med højre hånd. Pegefinger hiver ligesom ned i det hele her. Syp. Sådan så jeg kan komme godt ind i masken. Der er en vendemaske mere her. Hvis man er lidt i tvivl, så kan man se, der er ligesom noget her, der er hævet nede fra og op. Og hvis man kigger herom, så er der også lidt en knude. Det er en vendemaske. Sådan der. Rip. Og så kommer der helt almindelige masker. Der skal jeg strikke 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så nu er jeg altså strikket hen over 8 i kanten, 8 i midten, og så står der 8 tilbage her nu. 2, 4, 6, 8. Og nu strikker jeg 1, så det er altså en tredjedel her. Og 2/3, der er herover lige nu. Så strikker jeg en. Syp. Og så vender jeg. Men den her gang, der viser jeg, hvordan jeg vil strikke, hvis jeg strikker baglæns uden at vende. Og ellers så vender du bare arbejdet, ligesom jeg gjorde før. Så det her, det er altså at strikke baglæns eller strikke engelsk. Jeg løfter den løs af med garnet holdt på vrangsiden. Trækker henover. Skal lige have strikket 8 vrang. Stikker ind bag i. Slå garnet udenom pinden ovenover. 1. 2. 3.
4. Fem. Seks. Og det er altså ovenover. 7. Det er den 8. Hvis man kommer til at lave dem nedenunder, så laver man en drejet maske, så skal altså ovenover. Sådan der. 8. Og så tæller vi lige her. 2, 4, 6, 8. Godt, så jeg tager lige en mere. Syp. Sådan der. Garnet foran pinden. Løft løs af. Træk henover. Og nu strikker jeg hele vejen hen til min vendemaske. Når jeg strikker to masker, stram til. Jeg har min vendemaske. Nu strikker jeg. For jeg strikker jo modsat. Nu skal jeg ud til kanten igen. Så nu strikker jeg min vendemaske. Syp. Sådan der. En ret. Og vend. Og vender, når jeg vender med tyske vendepinde, stikker jeg bare ind i her. Løfter løs af. Trækker garnet om. Og så tilbage på vrangsiden. Så jeg ligesom kommer herind og kører om på vrangsiden. Strammer lidt til. Strikker en vrang. Syp. Og jeg strikker to masker. En. To. Strammer lidt til, og det gør jeg bare ved at spænde ud i min pegefinger. Syp. Og så strikker jeg igen bare hen til min vendemaske. Ups, kan I se her? Jeg skal sørge for at få garnet her med over. Sådan. Jeg synes, det er meget, meget lettere at holde strikkefastheden, når jeg strikker vrang på den her måde her, når jeg strikker rundt, for at have den samme strikkefasthed, som når jeg strikker rundt. For jeg har to forskellige strikkefastheder i højden, når jeg strikker frem og tilbage, og når jeg strikker rundt. Så stikker jeg bare ind bag i her igen, ligesom jeg gjorde med de andre masker, ind bag begge tråde på dobbeltmasken, henover, og træk over. Strikker jeg en dobbeltmaske, bum. Eller strikker en maske, sådan der, og laver en vende, maske, sådan der. Og sådan fortsætter jeg bare med at strikke frem og tilbage her, hvor jeg strikker hen over min vendemaske, og lige i masken umiddelbart efter, laver jeg en ny vendemaske, vender, og hvad hedder det, eller vender og laver vendemaske, hedder det. Og det gør jeg, indtil jeg har strikket, indtil der ikke er flere masker tilbage her på hælens pind. Se her, der skal der vendes. Bum. Vend. Og kør. Jeg vender lige over i den anden side også. Stort set, uanset om jeg vender en almindelig hæl på sådan en kilehæl, om jeg vender en sweet tomato hæl eller en timeglas hæl her, som her, så bruger jeg efterhånden, det har jeg ikke gjort altid, men sådan er det blevet de sidste par år, så bruger jeg tyske vendepinde. Jeg synes simpelthen på sokker, der er det bare de letteste at bruge, men det er jo selvfølgelig ikke den type vendepinde, jeg bruger altid, men jeg bruger den i den grad, når jeg strikker sokker. Og hvis der står en anden type vendepind, så kan du altid bytte den ud med den her. Se, jeg fik stukket ind her, godt ind i det hele, og henover. Sådan der, sådan så du vælger din favorit. Det kan også være, at du har en anden type vendepind, du hellere vil strikke, end de tyske. Så bruger du bare den. Sådan der, syp, og træk henover. Og sådan bliver jeg som sagt bare ved,
indtil jeg når herud og har strikket den sidste maske i siden på dem begge to, og I kan se her, at den allerede ved at begynde at komme her, den lille hæl. Sådan der. Så er jeg nået hele vejen rundt, og så strikker jeg lige hen over forestykket en gang mere her. Og så har jeg lige en enkelt vendemaske heroppe i begyndelsen af næste pind. Så det skal vi lige have ordnet nu. Så, dernede her. Skal vi lige have strammet masken til her. Den her første maske her, den kan stadigvæk være lidt løs, fordi at, det her vi sat garnet til. Og du ender simpelthen med, hen med, at du har strikket 4 omgange her på toppen af foden. Og det er jo det, der sker, hvis du strikker hælen i en anden farve med denne her type hæl. Og jeg kan jo godt lide at så ligesom inkorporere det i mønstret på en eller anden måde. Og det har jeg for eksempel også gjort ved de stribede sokker, som jeg viser nu. Der har jeg lavet, ribben, eller hvad man skal kalde den øverste kant, og hælen og tåen være grøn, og så har jeg lavet de andre stribe i lyserød og i gul. Og selvom der er 8 striber på striberne, og så kun 4 hen rundt om båndet ved hælen, så synes jeg stadigvæk, at det matcher rigtig godt op, fordi det sådan ligesom er en alternativ farve. Det handler om med den her type hæl her, ligesom at få det til at fungere. Og med snemandssokkerne, der ville det ikke fungere, hvis det var, man ikke lige lavede lidt dillerdaller. Altså hvis det nu bare havde været en almindelig hvid sok med en hæl rundt, og så lige tåen, der skiftede farve, så holder det på en eller anden måde ikke rigtigt. Og så skal jeg hen over min dobbeltmaske her. Sådan der. Bubbedubbedub. Så. Og så har jeg lige et trick til dig, når vi når rundt og skal skifte til hvid, fordi det skal vi lige om lidt. Så skal vi skifte til den hvide igen. Men jeg vil jo gerne have den lyserøde over og hænge i den anden ende, sådan så jeg kan fikse hullerne i siden med den, samtidig med at jeg hæfter. Og der kommer altså ligesom lidt hul her i siden, og det vil du få at se her lige om lidt, når jeg har strikket nogle omgange med den hvide, så kan du tydeligt se, og det er fordi, der er forskel på, hvor meget man har strikket, for vi har strikket meget mere på hælen, end vi har strikket på, på foden. Ude i siden, hvor vi har vores hæl, der har vi faktisk 2 omgange mere på hælens side, end vi har på skaftets forside, og det er det, der ligesom skaber den her ulige vægt og gør, at der er synlig overgang. Og det prøver jeg jo så på at gøre mindre ved, at jeg lige syr hen over med lidt maskesting, når det er, at jeg hæfter mine ender. Sådan der. Så er jeg nået herhen, og så skal jeg skifte til den hvide. Jeg har alle de her tråde hængende herover. Jeg har min tråd, jeg sat til. Den ligger jeg bare lige væk. Og nu skal jeg jo til at strikke med den hvide, og så vil jeg gerne have kørt den lyserøde herover, sådan så jeg har noget at hæfte et eventuelt hul med, uden at jeg skal have meget mere at hæfte. Og det jeg gør nu, den smarte vil sige, hey, du strikkehæfter den. Yes, det er det jeg gør. Så jeg strikker lige 1, 2, sådan er, så strammer jeg lige til, så skal jeg nok forklare, hvad jeg gør. Og det er altså den hvide, jeg lige strammer lidt til nu. Jeg strammer den ikke for meget til, for den ligger jo også hernede under alt det her. Men jeg strammer den lige lidt. Så jeg siger, over den lyserøde, under den lyserøde, over den lyserøde, under. Og det jeg gør, det er ligesom, jeg går hele vejen under her. Og I kan godt se, nu hjælper jeg ikke med mine fingre. Det er meget nemmere lige at tage højre hånd pegefinger i brug her. Så jeg siger over og under. Og i det, jeg går under, der holder jeg fast i den lyserøde. Jeg skiller dem ligesom ad over. Prøv at se her. Og under. Jeg skiller dem ad og holder fast på den lyserøde. Og slipper. Og sådan gør jeg bare hele vejen hen. Over. Under.
over og under. Og jeg bryder ikke den lyserøde før derhen, for jeg vil jo gerne sørge for, at jeg ligesom har nok til, at jeg ved, at jeg kan rette op på eventuelle fejl. Og det er ikke sikkert, at der er så meget at se i siden, og der, måske er der bare lidt, måske er der rigtig meget. Det kommer an på, hvor godt du har fået spændt til, og hvilken type garn du strikker i. Det her, det er jo en superwash-behandlet uldgarn med nylon i. Altså et strømpegarn, decideret strømpegarn, der er tyndt, og det er glat og alt muligt. Der vil det blive rigtig meget at se. Eller mellem meget. Det kunne blive rigtig meget at se, hvis jeg så også strikkede løs samtidig. Det gør jeg ikke. Klipper lige her med min enormt lækre enhjørningesaks. Jeg ved, hvis du ser med her og ser snemænd, så elsker du helt sikkert også den her. Er den ikke fantastisk? Yes. Sådan. Væk med den lyserøde. Godt. Så hænger den lyserøde herinde i fra den ene side og fra den anden side. Og det jeg gør nu, at jeg strikker foden så langt, som den skal være, inden jeg skal til at strikke to. Og der strikker jeg bare rundt og rundt og rundt og rundt med den hvide. Og så strikker jeg en helt almindelig bonzo. Og det næste, jeg vil vise dig, det er jo, hvordan jeg får gjort de her huller her pæne. Og så vil jeg vise dig, hvordan jeg syr kanten ned her. Eller først lige broderer et lille ansigt, syr kanten ned, og så lige får broderet halsterklæde og knapper på. Og som sagt, så findes der en opskrift til den her til 30 kroner. Den går fra størrelse 24 til 47, og der er linket til den under videoen. Sådan her. Nu har jeg strikket selve sokken færdig. Og nu vil jeg lige vise det, jeg mener med, der kan komme lidt hul her i siden. Og som du kan se, så på, på det stykke her, hvor jeg har strikket hæl, der har jeg jo 6 omgange. Men her på toppen af foden, der har jeg bare 4. Og det, jeg så ligesom gerne vil have gjort nu, det er, at jeg vil have det her til ligesom at hænge lidt sammen. Og fordi jeg er mellem 2 masker, det er altså et maskeben fra hver side, det betyder, at jeg kan ikke bare strikke eller sy sådan helt almindelig maskestæng ovenover. Jeg er nødt til at lave lidt fixfakserier. Nu skal jeg lige passe på her. Jeg kan se, at jeg kommer til at skubbe lidt til kameraet ind imellem. Sådan der. Så jeg starter lige med at tage mit garn her og føre det ned i bunden og ud her. Sådan der. Godt. Og så ser jeg, kunne det ligne, at man kunne lægge et maskestæng her? Ja, det kunne det godt. Sådan der. Og så stikker jeg nedenunder, så stikker jeg bare op igen, lige ovenover, hvor jeg har syet. Sådan der. Og så gør jeg det samme en gang til, så tænker jeg, kunne man smide et lille maskestæng her? Yes, det kan man. Og se, den her, den kommer jo ligesom ud herop ovenover. Kommer ud her. Men jeg gør bare det, jeg bare syr. Sådan. Jeg skal lige finde ud af, jeg skal ind under den hvide her. Sådan. Så trækker jeg den her ned. Og nu kan jeg køre min tråd om på vrangsiden og hæfte enden. Jeg vil ikke lige spille din tid med at hæfte ender, for jeg har masser af videoer med, hvordan jeg hæfter ender. Men sådan her har jeg fået det fikset sådan nogenlunde. Nu er der i hvert fald ikke noget hul, der er synligt. Der er selvfølgelig, det er lidt gnidret at se på lige her. Det er det til dels på grund af de tyske vendepinde, der jo starter her. Og til dels på grund af, at man har, eller jeg har, ikke mand, men jeg har syet mellem maskerne. Men hvis jeg nu lige tager det her ned. Sådan der, så kan du se, når det kommer lidt væk, så er det faktisk rigtig fint. Og jeg gør jo bare præcis det samme herom. Der er det ikke helt lige så tydeligt, men det er der stadigvæk lidt. Jeg vil gerne have lige præcis lige her i denne her et maskesting. Og hvorfor den bliver mere tydelig i den ene side i forhold til i den anden side, det er simpelthen fordi, at den ene side med vendepinden, den driller bare lidt. Og det er ikke sikkert, den gør det for dig, men det gør den for mig. Det kan være, at det kommer til at se sådan her ud for dig over det hele. Det kan også være, at det bliver ligesom det, jeg havde herover, og det kan også være, at det bliver endnu værre hos dig med de her huller i siderne. Det er meget forskelligt, og nogen kan undgå dem fuldstændig. Og jeg arbejder på at nå herhen, hvor jeg ligesom undgår dem
næsten fuldstændigt. Der er lidt, det kan man godt se. Så lidt af der, og 100% kønt bliver det aldrig, men det kan blive pænere. Til at brodere det lille ansigt her, der bruger jeg til øjnene og til næsen og til knapperne her, der bruger jeg bare restegarn. Det er fuldstændig ligegyldigt, om det er strømpegarn eller hvad det er. Du kan bruge hvad som helst. Det kunne være et broderigarn eller et bomuldsgarn eller ja, hvad som helst, hvad du har liggende af rester. Mit er så strømpegarns rester, fordi jeg havde... Ja, jeg strikker mange sokker, så jeg har en del. Så nu vil jeg vise, hvordan jeg laver de her øjne, hvordan jeg laver næsen og hvordan jeg laver munden. Denne her del skal foldes ned, så den skal jeg ikke sy i. Og det jeg gør nu for at ligesom have noget arbejdsplads, det er, at jeg bare lige ruller den lidt. Og så har jeg foran på sokken her. Og nu vil jeg gerne have mine øjne ned og være sådan nogenlunde i højde med de andre øjne. Men jeg skal skynde mig at sige, at jeg laver dem ikke 100% ens. Jeg sidder ikke og tæller efter. Jeg har den anden liggende herovre. Sådan er. Og kigger lidt efter den. Men er ikke interesseret i at have en, der er 100% man til. Så gør jeg lige. Nu har jeg stukket ind her bagfra, og jeg har gemt nok til, at jeg lige kan hæfte lidt med. Så stikker jeg ind her. Og så skal jeg jo have lavet mit øje. Og man kunne godt kalde det her for lidt af et kædesting, eller et y-sting, tror jeg, de hedder i broderiverdenen. Så hvis man gerne vil blive super cool til at brodere, så skal man have fat i Karen Marie Dehn. Hun er super dygtig. Sådan der. Og så stikker jeg bare her tilbage. Og så kunne jeg stikke direkte over og lave det andet øje nu. Men det her, det er jo til en pige på kun to. Så jeg regner med, at hun kommer til at kan hænge i eller et eller andet. Så jeg klipper bare her. Nu skal jeg fortælle en lille hemmelighed, inden jeg gør mere. Dem øjet her, det sidder jo inde i sokken. Og nu gør jeg det. Jeg slår tre knuder. Jeg skal passe på, at jeg ikke strammer det. Og jeg skal også passe på, at det ikke er for løs. Så jeg kører bare lige ind til her. Tjup. Sådan her. Og sådan her. Strammer min knude lidt til. Og så strammer jeg ellers bare lige lidt med neglen her. Men jeg må ikke stramme for meget i den, for jeg kan risikere, at jeg kommer til at trække det, jeg har broderet. For jeg ved godt, sådan nogle knuder, de kan nogle gange godt løbe lidt. Og tjup. Så er min saks, og så klipper jeg. Og det her, det kommer til at ligge indeni. Så lader bare lige enderne være lidt, sådan, lidt lange, fordi så har knuder, de kan godt have det med at arbejde sig lidt. Og her, der gør der ikke noget, at den arbejder lidt. Den kommer ikke til at falde ud. Sådan der. Det andet øje, og I kan se her, det er sådan et lille y-stænk. Det andet øje, det syr jeg bare herover på præcis samme måde. Nu er jeg nået til næsen, og jeg har sat en orange trådgarn til. Og så skal jeg bare lige finde ud af, hvor jeg vil gerne have næsen. Og herover der havde jeg den lidt under øjnene, så det vil jeg også gerne have her. Og herover der tror jeg, at næsen den kommer til at pege den modsatte vej af, hvad den gjorde før. Sådan der. Og jeg skal bare sørge for, at jeg lige igen har nok til at slå en knude på bagsiden. Sådan der. Så der har du ligesom forstået nu. Det er min go-to. Jeg synes, jeg kom for højt op her. Så går jeg lige ned her, jeg skal se. Oi. Ja, jeg er i den der. Så se her. Går lige ned. Jeg vil bare lige en mask. To masker under, tror jeg. Sådan der. Jeps, meget bedre sted. Sådan der. Og så kører jeg herover til, hvor jeg gerne vil have, at min næse skal gå til. Og så kører jeg tilbage igen her. Og jeg tror, den skal være så bred, cirka. Godt. Og så syr jeg herhen igen. Og syr ned samme sted. Men samtidig med, at jeg syr ned her, der lige masken under, kommer jeg op her. Se her. Og nu kommer der en række sting, som jeg på ingen måde ved, hvad man skal kalde andet, end at man kan kalde dem syr oveni. Sådan der.
Så der beklager jeg, at jeg ikke har den korrekte fagterminologi til dig her for det her sting her, for jeg aner det simpelthen ikke. Fladsting måske, fladsyning. Men jeg har ligesom lavet mine to streger her, dem har jeg lavet sådan en anden form for guide-linje, sådan så jeg gør det samme hele tiden her. Og så syr jeg bare hen. Svip. Passer på, at jeg ikke lige får syet den der tråd med, jeg mangler at hæfte. Og jeg syr ikke fast. Jeg syr simpelthen ret løst. Og nu skal jeg sørge for, at min gulerod her, den bliver tykkere og tykkere. Det kan du se, det gjorde den ikke her. Så der kan jeg godt finde på normalvis og bare lige sy stænget igen. Men her, fordi det ikke er særligt tykt garn, som strømperne er strikket i, og at det garn, jeg broderer med, har samme tykkelse, så travler jeg bare lige lidt tilbage her. Skal jeg lige tråde nålen igen. Et lille tip til, når du tråder nålen, det er at folde garnet hen over nålen. Og så køre igennem øjet sådan her. Godt. Det her, det var altså... Og jeg har beholdt den her, for ligesom at se, at det var ikke der, den skulle ud. Den skulle altså ud her ovenover, for at være god nok. Slip. Sådan der. Så kan jeg stikke i her igen. Og den her gang... Nu skal jeg begynde at gøre min gulerodsnæse her tykkere, så stikker jeg bare ud lidt højere op. Og det samme gør jeg hernede. Går jeg lige lidt længere ned. Og nu her, der kommer jeg ud på den samme højde som før. Sådan der, tror jeg det var. Og der kan man så sige, at de to gulerodsnæser, de bliver måske ikke helt ens. Nej. Men når du kigger ned i en pose med gulerødder, er de så ens? Eller hvis du ser ud over en græsplæne, boldbanerne på en skole nu, når der kommer sne, er snemændene så ens eller ude i haven? Nej. Der er ingen steder, de er ens, så hvorfor skulle de være ens på et par sokker? Jeg er sådan lidt... af den overbevisning, at jeg faktisk ikke særlig godt kan lide, når man skal lave to af en slags, at de så bliver helt ens. Det synes jeg bliver kedeligt på en eller anden måde. Sådan her, så stikker jeg bare ind på vrangsiden, og så er jeg klar til at binde knude på præcis samme måde, som jeg var med, med mine øjne. Prøv at se her. Du. Skal vi strikke en snemand? Da. Hvis I er i tvivl, så har jeg en 2-årig, og vi er rigtig, rigtig glade for ikke at se Frost. For det kan jeg ikke prale med, vi ser endnu. Det er hun for lille til. Men vi ser lige, skal vi bygge en snemand? Videoen på YouTube. Det er vi lige klar. Sådan der. Og det er også det, der har skabt inspirationen til dem her, fordi Leia, hun er helt vild med Olaf. Så... derfor så hedder de, skal vi bygge en snemandssokkerne. Nu, binder jeg lige nogle knuder, og så vender jeg tilbage og viser, hvordan du laver munden. Så blev det tid til munden, og igen så stikker jeg bare ned her og kommer ud. Sådan et eller andet sted, hvor jeg synes, at min mund den skal begynde, og har garn nok til at slå en knude bagefter. Sådan der. Godt. Til munden. Der bruger jeg bare helt almindelige bagsting. Sådan der. Og det er altså, at man stikker bagud, og så syr man op et lille stykke længere hen. Pup. Og det samme, det gælder her som før. At hvis man synes, nu kører det sgu ikke lige. Undskyld sproget. Nu kører det samme ikke lige. Altså, der er noget, man ikke synes er blevet pænt. Så er det bare lige at hive lidt op, og så prøv igen. Sådan der. Og jeg er altså ikke en mester brodøse her. Det kan jeg ikke prale med, hvor end jeg gerne vil. Fordi at jeg broderer simpelthen ikke nok. Det er ikke, fordi jeg ikke kan. Jeg broderer bare ikke nok. Det er ligesom det med at tegne. Jeg tegner heller ikke nok til, det er pænt. Jeg kan godt, men jeg
gør det ikke så tit. Sådan der. Så fik den lille fyr ansigt. Og inden jeg gør mere nu, så skal jeg syde kanten ned. Og det vil jeg lige vise dig, hvordan. Og når jeg syder kanten ned, så syr vi maskesting ned her. Man kunne også, hvis man ikke har lyst til at brodere med maskesting, men man gerne vil have lidt mere sådan 3D-agtig halserklæde, så stikker man bare ind i tre masker her, og så strikker man lige et stump halserklæde i glat strik. Det kunne man også sagtens gøre. Men, for jeg ikke gad at have, at den toårige, hun hæv i det, for det gør hun, så har jeg valgt at brodere det på, men hvis hun nu var fire eller fem år, så kunne det godt være, at jeg bare strikker dem ud fra, og hvis jeg valgte at strikke de voksenstørrelsesstrømper, så vil jeg helt sikkert bare strikke dem ud fra. Men inden jeg syr ned, så tænker jeg lige, at du skulle have lov at se bagsiden her. Det er så sjældent, at man får lov til at se bagsider hos andre. Vi på Instagram og Facebook og alle mulige steder. Der er vi super gode til at dele alt det, der ser rigtig flot ud. Altså forsiden, men vores bagsider, medmindre de er vanvittigt smukke, så deler vi dem ikke rigtigt. Og den her bagside her, den er jo ikke noget at prale af. Den er hverken smuk eller pæn, og min farmor, hun ville gå helt græssat, hvis hun så, jeg slog knuder. Men jeg har også været på kursus hos Kay Fassett, og han synes, knuder er helt i orden. Så det holder mig bare til her. Nu skal min kant her foldes ned. Sup. Sådan der. Og skal jeg lige have trådet min nål, og så er jeg klar til at sy den ind. Fordi at min kant her, den er lige så lang som skaftet er, så skal jeg jo bare sy ned her i den lyserøde, eller ved siden af den lyserøde, jeg syr ned her. Og det første, du lige skal sørge for, inden du går i gang med at sy, det er jo, at der ikke er noget, der at det ikke ligesom tvister, at det ligger helt lige. Og det gør du lettest ved bare at folde ned, og så bare lige glat lidt, stille og roligt sådan her. Og så ikke hive i det. Sådan her. Nu syr jeg den her. Så syr jeg op herhen. Og her, der har jeg brugt min opslagstråd. Så syr jeg ikke den her. Jeg syr ligesom i hver anden, hvis man syr i hver eneste. Det er slet ikke nødvendigt. Det er mega overkill, synes jeg. Og så syr jeg bare op lidt skråt hen, og det er ikke sikkert, at der er nok til, at du kan komme hele vejen rundt, men der er helt sikkert nok til, at du kan komme et godt stykke af vejen, medmindre du har lavet en lang, lang tråd. Det havde jeg jo ikke. Det troede jeg, jeg havde, men det havde jeg ikke. Ikke langt nok i hvert fald. Sådan der. Og så kører jeg jo bare. Jeg skubber mere, jeg beklager virkelig. Det er fordi, jeg er en dovent skræddersyr med lang tråd. Så det var den der, den springer jeg over, så jeg syr ikke lige op her. Jeg skal sy op her, så jeg går bare hen til den her ligesom. Og så, syp, kan jeg lige se, så er det der, jeg skal sy op. Og så kan jeg sy ind i den her igen. Jeg kunne også, hvis jeg var rigtig smart, nu har jeg bare lige syet op i den her, kunne også gøre sådan her, at jeg bare lige går hen til, hvor jeg vil sy. Syp, og så syr jeg både i denne her og her. I kanten. Og jeg kommer altså så langt ud i kanten som overhovedet muligt her. I min opslagskant. Jeg kunne også have haft slået op med midlertidig opslag. Og så syet sammen med åbne maskesting. Men fordi det er en strømpe, der er rigtig meget slid på hernede i kanten. Så synes jeg, at den har godt af opslaget. Og den har også godt af, hvad hedder det, ikke at have sådan et midlertidigt opslag, hvor man syr en åben maske, for der er alt for meget slid på, og man risikerer, at man kommer til at åbne en maske i brug, og ja, så travler hele pivetøjet, det vi jo ikke interesseret i. Springe ind over, sy den næste. Hvad nu, hvis man ikke kommer til at springe ind over en enkelt gang? Ja, pyt med det. Pyt. Det er ikke så vigtigt. Det, der er vigtigt nu, det er, at hver gang jeg har syet lidt, så giver jeg den lige sådan en lille træk her, sådan så det ikke bliver for fast. Og så syr jeg bare hele vejen rundt. Og mens jeg sidder og syr, så vil jeg lige sige, at jeg har fået sådan lidt lakridskonfekt her. Hattens konfektfabrik. Det har jeg fået af søde Birgitte fra Knit We Do. Og mens jeg sidder her og syr, så sidder jeg og hygger mig her med den her jule edition. Og der er kirsebær, juleappelsin og vanilje. De smager sindssygt godt. Og dem kan man jo så blandt andet købe på Knit We Do. .dk, hvis man har lyst.
Jeg har også linket til dem herunder, og det er et reklamelink, hvis man tænker. Det er utroligt, som Charlotte, hun smyger om sig med reklame for tiden. Så er den god nok, men kun for de lækreste ting i hele verden. Jeg tænker, du synes, det er i orden. Fordi man kan bare lade være med at klikke på det. Sådan der. Jeg er sådan nogenlunde midt for, og det er igen bare på øjeslum. Syr igennem. Og denne her gang, der lader jeg lige enden være lidt lang. Altså ikke mega lang, bare lidt lang. For jeg kommer til at lave nogle på linje her, så der er lidt længere ned ad hæfter. Jeg ved ikke, hvor meget garn jeg ender ud med at have. Nu er jeg kommet op her. Så syr jeg. Jeg er kommet op midt mellem to ben her. Eller i en maske, det er ligegyldigt. Så syr jeg sådan, så jeg er under to ben. Eller en maske. Hvad end man er. Og der syr jeg halvvejs igennem. Og så tager jeg mit garn her og vikler 1, 2, 3 gange rundt om min nål. Holder på det her. Og jeg er venstrehåndet. Det er derfor, det ser lidt akavet ud lige nu. For jeg prøver også at gøre sådan, så du kan se. Og jeg prøver også på ikke at vælte mit kamerastativ. Jeg holder hele tiden på den her knude her med min tommeltot. Negl. Og så når den ligesom er kommet igennem her, så hiver jeg lige lidt igen, mens jeg gnatter ned. Og så har man fået sådan en lille, fin, fransk knude. Jeg tror, jeg kom til at kalde dem Mille Flørsting den anden dag på Instagram. Men det er altså en fransk knude. Går jeg lidt ned. Up. Lad os sige, at vi tager den næste her. Og det gør jo ikke noget, at de ikke sidder helt lige. For det gør de jo heller ikke, når man bygger en snemand. Sådan der. Det er kulknopperne her. Tænk så, hvis man stadigvæk havde kul. Og vikler 3 gange rundt om. Man kan se, nu er der 1, 2, 3. Strip. Hvis man vil have en større kulknop, så vikler man bare 5 gange udenom. Se, nu sker der et eller andet her. Det er blevet noget værre gnatværk. Jeg holder på det stadigvæk med min tommeltot. Og så forsøger jeg lige at hive lige så stille i noget af det, uden at hive for hårdt. Sådan der. Og sådan der. Så hiver jeg igen her. Så. Den der. Der skete ingenting. Shup. Og så syr jeg bare ind. Og hvor er det, du syr ind hen, er der måske nogen, der siger. Her hvor jeg kommer ud. Så. Skal vi have den sidste her? Skal vi ikke lægge den her? Sådan der. Syp, syp, syp. Og ja, den er lidt åben og sådan lidt. Det gør ikke noget. Det er bare som det er. De skal ikke være perfekte, dem her. Det er der selvfølgelig nogen, der gerne vil have, de er. Og hvis du er sådan en, der gerne vil have, de skal være helt perfekte, så skal de selvfølgelig det. Men sådan er jeg ikke skabt. 1, 2, 3. Og det ved du også, fordi nogle gange så er der også stavefejl her på kanalen. Og det får jeg mange beskeder om. Hvor er det synd, at du har stadig det der forkert og sådan noget der. Ja, ja, det er fint med mig. Jeg har aldrig prallet af, at jeg var super dygtig til at stave, men jeg er god til at strikke. Sådan der. Og jeg er heller ikke typen, der sådan inde i, går rundt inde i en butik, og så siger jeg, ej, nu har de skrevet noget forkert. Haha, det er sjovt. Jeg opdager det ikke. overhovedet. Slet ikke. Sådan her. Så prøv at se. Nu kommer jeg til at tage nålen ud. Det var faktisk ikke meningen. Sådan der. Det er ikke den slags sjov, jeg har mit sjov med. Mit sjov det har jeg andre steder. Så, men vi er alle sammen forskellige, og det du synes er sjovt, det skal du selvfølgelig bare blive ved med at synes er sjovt. Sådan der. Men, ja, jeg retter det næsten altid, hvis der er nogen, der skriver, at jeg har en stavefejl. Hvis jeg husker det sådan lige. Hvis jeg har set med fra telefonen op, der er det, så kan jeg jo ikke rette det, men ellers så kan jeg godt. Så nogle gange husker det, andre gange så husker jeg det ikke. Sådan der. Men for mig der er det ikke så vigtigt. Det er ikke det, der er det vigtige. Og så ved jeg godt, der er nogen, der får ondt i øjnene af det. Og for dem, der er det vigtigt. Og det er det der med igen. Vi er simpelthen så forskellige alle sammen. Hvad er vigtigt for mig, og hvad er vigtigt for dig? To forskellige ting. Og det, der er vigtigst i alt det her med, hvad der er vigtigt for dig, er vigtigt for mig. Det er jo, at du gør det, der er vigtigt for dig. Fordi det her, det skal, når du strikker dem, skal det være dine strømper. Så der skal du gøre det, der er vigtigt for dig. Og det kan også være, at du gerne vil have haft en lille fin hæftning her, men det vil jeg jo ikke, fordi det er jo hvid eller sort på hvid. Det bliver at se, hvis man hæfter det.
Så igen, så har jeg bundet to knuder. Sådan der. Og man ser her, jeg er næsten kommet til at hive den her franske knude her ind på rangsiden. Det kan man lige ordne. Prøv at se her, jeg tager min nål, og så får jeg lige fat i den igen. Sådan der. Så kom den her ud og ligge igen. Det var godt. Og den her nede, den er lidt større og sådan. Præcis ligesom hvis man havde fundet kulklumper. Og så vil jeg så lave mit halsterklæde herover nu, fordi jeg jo spejler den lidt. Inden vi når til lige at lave frynserne, så vil jeg bare lige minde dig om, at der lige nu og frem til og med den 25. december, der er det muligt at købe plads på min online strikkemedlemsklub, eller i min online strikkemedlemsklub. Det er et 12 ugers forløb, der foregår via mail og via Facebook. Og du kommer ind i en lukket Facebook-gruppe. Det koster 275 kroner at være med. Og vi kommer til at arbejde med forskellige emner. Du får et kompendie på mail, og så arbejder vi med emnet i gruppen. Og så, når vi er færdige med det, så får du et nyt kompendie med noget andet, og så arbejder vi igen i gruppen. Og de ting, der er fastslået, som vi skal arbejde med i gruppen, det er strikkefasthed, det er vanter ned fra jer op, op fra jer ned, og fingervanter, eller fingerhandsker, du ved. Og så er det, hvad man gør, når man har strikket noget forkert. Og så kommer der nogle flere emner, men dem beslutter vi ligesom sammen. Jeg har linket til det nedenunder. Og som sagt, det er inden den 25. december, at du skal købe din plads, ellers er der lukket. Så åbner jeg op igen i maj, mener jeg da, maj 2020. Så lige nu her, der snakker vi altså om 2019, og vi begynder den 1. januar 2020, der får du på mail et kompendie, og så onsdag den 8. kl. 20.30, der er jeg live inde i Facebook-gruppen med live undervisning. Så ja, du kan se meget mere om, hvad det handler om i denne her reklamevideo, hvis du vil se mere. Så tusind tak. Og så tilbage til de der sokker der nu. Til frynserne, der klipper jeg så nogle stykker. Sådan her. Og de er cirka 8 cm. Og så tråder jeg lige en nål her. Og så har jeg den åbne ende, den har jeg heroppe ved nåleøjet. Og den lange ende, den har jeg hernede. Og det jeg så gør, det er, at jeg går ind og går op i min maske sådan her. Syr lige igennem her. Og så åbner jeg hullet her forneden, eller løkken, og trækker dem igennem. Sådan der. Så skulle jeg gerne have en til. Den ligger her. Den er ikke engang så lang. Og det er faktisk, jeg har faktisk bare brugt de ender, der har været tilbage fra, når jeg hæftede enden. Sådan der. Kan man lige så godt få brugt det hele. Så går jeg igen ind her. I mit knap så kønne maskestæng der ikke lige var lykkedes super godt, som jeg tænkte, det er lige meget. Sådan. Så har de den her længde her. Og så trimmer jeg dem lige. Jeg trimmer dem sådan, så de er sådan cirka 1,5 cm. Så skal jeg lige se, om jeg kan trimme inden for billedet. Sådan der. Godt. Og det jeg så gør nu, fordi når de så bare hænger sådan her, så synes jeg, de er kedelige og lidt grimme. Så det jeg rigtig godt kan lide, det er ligesom at... de bliver måske lige lange nok. Sådan der. Og så går jeg ind og tager min nål her igen. Og så går jeg ind og frynser. Beklager, der fik jeg skubbet med dig. Det er mange gange, du er blevet skubbet til i dag. Det beklager jeg. Sådan der. Og så er de ligesom sådan der. Nu er mine strømper færdige. Og er et lille sæt. Og du kan se, jeg gjorde mig ikke umage for at gøre dem fuldstændig ens. Jeg gjorde mig ikke umage for, at det skulle ligge det samme sted eller noget som helst. Men det jeg alligevel har været inde at gøre, det er, at jeg har spejlvendt næsen. Og jeg har spejlvendt halsterklædet. Og så kunne man have dem sådan her. Man kunne også have dem sådan, så de pegede ind mod hinanden. Det bestemmer man helt selv. Sådan der.